Og nu velkommen til den her video. Vi er på vej ud af døren, der er lidt hektisk. Status er nu, at klokken er... den er noget 10:45. Vi vil gerne nå ud i Bilka, fordi de har morgenmadsbuffet til en 10, og det er bare rundstykker og pålæg. Fordi vi har 5 års i dag, og vi skal i Lalandia, og så kunne vi bare lige spise og smelte derude for en 10. Det er ret billigt, det er ret godt trick, men vi kommer lidt for sent ud af døren, så det er lidt bange for, at vi ikke når det. Vi kom i sidste minut, så jeg var bare sådan, jeg tog bare pålæg, og Gustav tog bare brød, og så kan vi få lov til at tage det. Det er fandme smart. Hvor fanden, når det er der, vi holder. Så fik vi sgu lige spise de Bilka. Ej, der er alt for meget sol herude. Jeg føler, at jeg lige har stået op. Det er sådan set også. Men så havde vi sådan en termokrus med kaffe og mad til 20 kroner, mand. I alt. Fun fact, vi lige kom op på min fars arbejde, og der havde jeg lige glemt min mor. Hun har sgu da lagersal heroppe, så hun stod og kiggede af vinduet, så både min mor og min far er arbejdet samme sted. Så det er lidt grineren. Her er hun. Se, hun står der! Oh my god. Hej. Så er han. Nu er jeg arbejdstøj. Vi kører så lige nu. Vi kører fra Randers af, og vi er ikke nået til Aarhus endnu. Du skal lige forklare, hvorfor vi overhovedet meget i Randers. Vi har lige været i Randers for at tanke bilen, og for at printe nogle jobansøgninger ud. Så lige fylde op på kaffe. Vi bor i Aarhus, så vi lige kører til Randers, som er nordpå. Nu kører vi så tilbage til Aarhus for at køre til Billund, som er sydpå. Så der er lang vej endnu. Oh my god. Det der sker, det er, at jeg er typen, jeg er sindssygt god til at finde mig. Jeg kører aldrig med GPS. Og så siger jeg til Gustav, jeg tror, vi skal dreje lige om lidt. Så tjekker han lige på GPS'en, så siger han, ja, det er rigtigt, næste afgivelse. Siger, fint, du behøver ikke bruge GPS mere. Så begynder han at sige, du skal til højre her, du skal til venstre. Nej, det jeg vil sige, jeg vil lige sige. Og så, nej, lad mig lige forklare her. Og så er jeg sådan, er du sikker på det, fordi der står Billund den vej? Ja, ja, bare drej, bare drej. Og det bliver ved med, at det bliver underligere og underligere, der hvor vi kører hen. Og nu har han sådan så tjekket den i GPS'en, og vi har så kørt sådan i måske 20 minutter til, og siger han, nej, nej, nej. Og så siger jeg, gå, så du har ikke sat den til at køre hjem igen, vel? Og så flækker han bare grin. Og ved I, hvad idioten så har gjort? Han har sat GPS'en til at køre hjem igen. Så vi er på vej hjem nu. Vi kræfter ikke engang komme frem. Det er kun Gustav, der kan finde ud af sådan noget. Og jeg blev bare ved med at sige, det er så underligt det her, det er altså ikke den vej. Jo jo, du kører bare højre, du kører venstre. Jeg bare, nah, jeg har altså kørt til Billund et par gange. Jeg vil altså lige sige til mit forsvar, at første gang, når den havde indstillet rigtigt, så det var det rigtige sted, vi skulle dreje af. Men så gik jeg ud af det, så satte jeg den til igen, så jeg måtte komme til at klikke hjem i stedet for. Hvad fanden er det her for noget? Nå, men vi må så videre. Så er vi sgu i Lalandia. Lalandia. Kan man se det i baggrunden? Lalandia. Vi fatter ikke lige deres parkeringsregler. Det skal vi lige finde ud af. Hallo, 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 hallo. Er du klar? Næh. Ej, det er så nice. Se lige hvor hyggeligt det er. Så er der minigolf, og der er små butikker, man kan shoppe i. Jeg elsker simpelthen, det er så hyggeligt. Jeg elsker sådan nogle lande, som Disneyland eller Landia og Legoland og hele lortet. Og bowling. Nå, jeg står inde i omklædningsrummet, og af god grund kan man ikke filme andre i bikini, så jeg vil klæde om, og så vil jeg smutte ind og bade. Så er vi ude af badeland, vi er lige på vej ind i Winter Wonderland, og nu skal vi på bones. Ej, der er simpelthen ikke noget bedre i verden end salatbar. Basse for ben og bones. Og prøv at se, hvor hyggeligt. Så sidder vi lige ved siden af skøjtebanen. Og jeg får altid salatbar. Jeg elsker, det er så lækkert. Pommes og viskesauce. Skak mig derind, der henter lige min gamle fysik. Hvad laver du? Jeg har bøvs. Det har været sjovt i dag. Det er ikke altid lige godt nu. Nej, det er der. Synes du, det er ondt, at jeg filmer mig selv? Jamen, så er det bare, at jeg filmer dig selv, eller hvad? Det var fordi, jeg regnede ligesom med, at du førte en samtale med mig. Det kan jeg godt fornemme, at det sker ikke. Giv mig den is. Jeg skal smage gurlig. Må jeg se den? Må jeg se, hvad du har valgt? Ej, det var da godt nok nogle ringe ting. Jeg hader folk, der tager de der små, lange, varme. Men karamelsovsen, det er fedt. Og smarties. Der skulle bare have været dobbelt så meget guf på. Guf? Ja, guf, det er altså det bedste. Guf? Ja. Hvad for noget guf? Lyserød guf. Det er der ikke. Er der ikke? For helvede. Nå, skal jeg lige spise den her? Ej, har du hentet den til mig? Nej. Har du ikke? Nej, den til mig. Du kigger så forelsket på din mad. Jamen, jeg har også lige fået til mig. Så skal der fandme gambles i Little Vegas. Har du mal, der skulle have 5? Det er jo poletter, det her. Ja, en polet og 10 kroner. Nej, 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 nej. Hvad var det? Nej, hvad så? Nej. For helvede.
Vil du prøve en? Skal du godt lade mig prøve en? Er du klar? Ej, guld, det der, det tror jeg, det er risky. Nej, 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 hvad var det? Okay, jeg prøver en så. Shit, det var tæt på. Jeg prøver den sidste gang. Det er en millimeter fra. Så er der basketball-duel. Har du fået den til at virke? Sådan, Bas. Hvor mange point har du? 12? Har du fået den i 12 gange? Okay, så Cecilia, hun er så god, hun har fået en runde ekstra. Jeg fik 27, og Cecilia, hun er oppe på 69. Se alle de der billetter der. 69 point, og du fik 27. Ja, jamen, du fik også to runder, og det gjorde jeg ikke. Det var fordi, jeg var så god. Nej, det var sjovt. Så finder man Bas ind i Lego-butikken. Prøv lige at vise, hvad for en trøje du egentlig har på i dag. Hvordan jeg købte i går. Okay, Bas, vi har lige været lidt rent, ja. Var det ikke fucking fedt? Jeg har så ondt i min mavemuskler, fordi man bruger sine muskler på en helt anden måde. Ja, jeg kan smøde. Wow, den telefon, jeg lige har givet dig, Julie, jeg klasker bare ned. Hvad sker der for, at vi spillede basket mod hinanden, og så Gustav han startede for en 27 point? Så skal jeg jo selvfølgelig slå ham, og så slår jeg ham med 69 point. Du fik altså også to runder, og jeg fik kun én. Jeg fik to runder, fordi jeg var god. Ah, det er sjovt, fordi mig og Gustav, vi har altid spillet basket mod hinanden. Helt tilbage fra efterskolen, så gik vi ned om natten og spillede basket mod hinanden. Og Gustav har altid troet, at han kunne vinde over mig. Men det har du faktisk imod aldrig nogensinde at gøre. Vi spillede da lige basket i Lalandia, hvor vi spillede om, hvem der skulle betale. Vi spillede om, hvem der skulle betale. Ja, okay, men den vandt jeg. Klart og tydeligt. Færdig bombaster. Vandt du den? Ja, det gjorde jeg. Ah, var det ikke dig, der tabte? Og så fik jeg dårlig samvittighed og sagde, vi stryger den bare. Bas, don't lie to YouTube. Nu kører vi hjem. Klokken, ja, hvad er klokken i 8? Halv 9? 5 minutter i 8. 5 minutter i 8. Jeg fæs lige. Fæs du lige. Du ved godt, når man fiser, så kommer man med på en YouTube. Ja. Home, sweet home. Jeg har fået en SodaStream fødselsgave, som I måske ved, men jeg har ikke prøvet den endnu. Jo, har. Nej, jeg har ikke prøvet den. Det er dig, der tager den hver gang. Det skal være helt langt. Sæt den fast. Hallo, så er der food i fejmet. Sådan. Hvad fanden er det? Sådan der. Er det meget? Ja, det var for sindssygt meget i. Prøv at se, hvor meget kulsyre der er i. Tasten. Er den god? Der er faktisk ikke sådan brugt i. Jeg synes heller ikke, det virker, at der var så meget i. Han er god. Jeg er mega tørstig. Klokken er blevet sent, og vi har lige set 3 eller 2 afsnit af Vikings. Det er en sindssygt god serie, vi er i gang med. Vi er snart færdig med sæson 3. Det er crazy. Men jeg vil bare lige slutte af, fordi vi er på vej i seng. Klokken er lidt over 11. Så vil jeg bare sige tusind mange gange tak, fordi I har set den her video. Det sætter jeg sindssygt meget pris på. Jeg elsker at lave dem til jer, så jeg håber, I elsker at se dem. Ellers så smid like, hvis I kunne lide den. Abonner, hvis I har lyst til det. Så er der også mulighed for at følge mig på sociale medier. Jeg hedder Cecilia Lakes Meyer. Det vil stå noget i beskrivelsen, hvis det er. Og så er der gerne tilbage at sige, jeg håber, at vi ses på den anden side eller i min næste video. Hej!